Fru Andersen har trukket sig tilbage. Jeg overlader hotellet til en af pigerne. Er det rigtigt? Ja, det ved da Gud. Så lige til er det ikke at drive et hotel. Og fru Andersen er som en flyttet ind til Fies far. Er det rigtigt? De spørger hele tiden, om det er rigtigt. Jeg vil da ikke stå her og sige det, hvis ikke det var. Badehotellet. Ny sæson 23. januar.